2 point hjemme, 1 ude, var Sepp Piontek's regnestykke i disse kvalifikationskampe, men regnestykker i fodbold får ofte et skuffende facit. Og følges meget tæt af nummer 8, Sadkov, som jeg netop talte om i indledningen, der havde samme rolle i Mexico imod Maradona. Flemming Poulsen. Og så Lars Elstrup. Lars Elstrup har efter 8 minutter spil fra Danmark foran, givet Danmark et ønskestart. Godt aftræk i første omgang af Flemming Poulsen, og så Lars Elstrup lå nøjagtigt, hvor han skulle og lurede inde foran. Herlig start. Optakten, det lange indkast fra Bjørn Christensen. Flemming Poulsen kommer i luften, og her får han muligheden af Iliev. Rykker af, halvklaring, og så kommer Elstrup. 1-0 til Danmark efter 8 minutter. Iliev. Og så Besinski. Og Kent Nielsen screener ham. Jeg kan godt risikere en advarsel på den, Kent Nielsen. Står efter mand og ikke bold der. Slipper. Og bulgarsk udligning. Lynende hurtigt kontraangreb her. Efter Kent Nielsens frispark. Og målscorer nummer 8, Sadkov, der ligger helt fri herinde på midten. Og ingen chance, selvom han er ånden på strækket. Sivbæk. Denne gang ned til baglinjen. Og så er der fare på færre. Udmærket skud af Laudrup. Reddet på stregen. Iliev. Brølle rykker i venstre siden. Flemming Poulsen, Elstrup med på midten. Frispark til Brølle. Og spiller sin 16. landskamp, Kenneth Brølle. Og væk fra landsholdet i 3 år. Og vendte tilbage i kampen mod Grækenland. Bartram sparker. Der er nogle giftige, skruede spark med sit venstre ben. 6 danskere inde i straffesparkfeltet. Og den ene af dem er Brølle. Det er kun centimeter, det her drejer sig om, for at Kenneth Brølle får scoret. Men godt hoppet op her imellem de bulgarske forsvarsspillere. Uheld. Ja, uheld, men det tæller ikke ret meget i en fodboldkamp, hvis ikke man får udbytte af chancerne. 1-1 og en slem bet for Danmark, især på grund af, at Rumænien